Vender på en tallerken, værtshusslagsmål skal koste dansk statsborgerskab på livstid. Ja. Kampen om at være hårdest på udlændingeområdet rykker sig konstant. I efteråret afviste S-regeringen at støtte konservatives forslag om udelukke udlændingen fra at få dansk statsborgerskab, hvis de er idømt en betinget eller ubetinget fængselsdom. Det kan simpelthen være en gammel dom for værtshusslagsmål. Men blot få måneder senere er Socialdemokratiet vendt på en tallerken og foreslår det samme. I en fælles kronik i Berlingske Tidende skriver statsminister Mette Frederiksen og udlændingeminister Mattias Tesfaye, at man som udgangspunkt ikke bliver dansk, hvis man er idømt en betinget eller ubetinget fængselsstraf. De er blevet meget hårdere, hardliner, end de var for 2 år siden eller sådan noget. Ja, eller var for 10 år siden, er du sindssyg, så er der strammet op. Ja, jeg mener jo ikke, at det er dem, der skal styre det rigtigt, men når nu er staten, der styrer, hvem der skal være danske statsborger og sådan noget, så har jeg ikke noget imod, at der kommer en kæp i hjulet på så mange skadelige mennesker som overhovedet muligt. Altså hvis man virkelig kunne begynde at sortere folk, som der ikke passer ind i dansk kultur og vestlig kultur, og man gør det på den her måde, så er det fint med mig. Det er ikke noget, jeg kommer... Det afhænger vel af, hvad det er. Men, altså, hvis men der kommer lad os sige, at det er en makker fra Hongkong, som der har ikke har betalt sin moms til tiden, ja, og i Hongkong, der er det strafbart med fængsel. Så synes jeg, man skal differentiere det og sige, alle MENA-lande, der gælder nogle regler, og alle andre lande, som vi ved i udgangspunktet og i gennemsnit af folk, de fungerer godt fra, der har vi nogle andre regler. Men det vil folk mene racistisk. Ja, men det er jo faktisk den kurs, man er ved at slå ind på, også fra Socialdemokratiets side, fordi ja, man er begyndt at lave statistikker specifikt på de lande, som man ved, hvor det er svært at integrere folk fra. Mattias Tesfaye var ude og snakke om det i debatten, eller sådan noget, for måske 3 måneder siden, hvor ja, vi også havde det op som emne. Og han argumenterede faktisk meget pænt for det. Meget roligt, godt indslag. Vi snakkede begge to om, men faktisk synes, han havde håndteret den situation pænt. Mm. Han siger til den her sag, der siger han, en 27-årig mand, der er dømt for knallertyveri mere end én gang, får 10 dages betinget fængsel. Skal vi sige til ham, at han aldrig nogensinde kan blive dansk statsborger? Jeg er ikke sikker på, at vi har fundet en rette balance, hvis vi stemmer for det, sagde Mattias Tesfaye på det tidspunkt. Nu lader til dig lidt andet. Og det er for konservativs politiske ordfører Marcus Knuth til at undre sig over den politiske holdningsskift. Det er sjovt, når politikere, når man pludselig er enige med hinanden, så går politikeren ud og siger, nej hov, men jeg sagde det først. Jeg synes det først. Det er tarveligt, han siger. Det er meget pudsigt, at regeringen pludselig vender 180 grader, skud til 180 grader. Nu fremlægger de nærmest en til en vores forslag, som de mente, det er sådan, han har snydt, han har skrevet af efter mig, men det er sådan, jamen, hvis I er enige om det, så vær glad for, at folk de får den holdning, I havde før. Altså, det forstår jeg heller ikke. Det er en turbulent ting. Hvis jeg kan overbevise dig om at være enig med mig på et eller andet punkt, og du så bliver enig, så vil jeg ikke bagefter sige, hvor er du bare latterlig, at du mener noget før, og du mener det første rigtige nu. Jeg skal da være glad for, at du så er kommet til fornuft. Ja, de er nogle mærkelige dyr, de her politikere.